Jeg hedder Bjarne Pedersen og er daglig leder af Sportscenter Herning. Tidligere brugte vi jo rigtig mange timer på at gøre hallerne rent, specielt Harpex-hallerne. Brugte vi mange timer, plus at vores personale jo gik i nogle dampe, så klar med masker og noget på, men det er jo ubehageligt at gå med. Der oplever vi jo med rengøringsrobotten, som jo kører derinde alene. Vi undgår, at personale går rundt i nogle giftige dampe, plus at vi jo sparer en rigtig masse personaletimer på det. Og resultatet er jo faktisk bedre, end det vi selv kunne gøre før. Den er meget simpel og nem at styre. Altså det hele foregår jo bare på en app på telefonen, og så kan man jo bare sætte den i gang derfra, hvor man nu sidder. Altså jeg kan jo sidde på kontoret og sætte den i gang med at tage en eller anden vilkårlig hal. Vi var da lidt skeptiske til at begynde med, at jamen kan det virkelig passe, den kan gøre det. Men det kan den altså, og den kan gøre det helt ud lige så godt, som vi selv kunne gøre det tidligere. Det koster også ca. 300 kroner om dagen at have robotten jo. Og i personaletimer, jamen, så er det 2 timer om dagen. Så jo mere vi bruger den, jo mere den kører, jo flere penge sparer vi jo. Og den har ingen sygedage, den skal ikke have ferie eller nogen ting. For at komme til at lære at bruge den, der kræver det jo ikke andet end, at man har en telefon og kan gå ind på appen, og så kan man sætte den i gang, og så kører den jo egentlig helt af sig selv. Så der er ikke noget stort hokus pokus i det. Alle kan bruge den.